Jesper. Hej. Hej, yes. Ja, det vil jeg godt. Jeg vil jo gerne vil have en og kigge. Ja, hvis jeg må. Må du meget gerne. Hvad vil du se? Nu kender du ikke, du har ikke været her før. Nej. Okay, nu skal du se. Det her, det er vores nyhedsredaktion, noget af den, ikke? Og det er her, vi laver udsendelserne. Der kan du komme op og se lige om et øjeblik. Okay. Ja. Hvor er de, I sender nyhederne? Kom, skal vi herop. Ja, hej. Det her, man sidder... Det var ikke sådan lidt ned. Skal du se. Her sidder jeg og læser op. Ja. Så skal du se kameraerne der. Prøv at sidde nu. Nu kan du se, nu kører den. Prøv at læse med. Kan du læse så meget, at det er svære ord? Hvor skal jeg læse? Prøv at læse lige ind i kameraet 1 eller 4. Det handler om jordskælvet. Du ved, der har været jordskælv, lille bit jordskælv i Danmark i morges, ikke? Var der det? Yes, lille bitte. Hvorhenne? Over det hele. Bare, altså, kun et lille et. Der er ikke sket nogen noget. Der er nogle juletræ, der er væltet et andet sted. Mange danskere fik et Ret op vågne. her til morgen klokken 6:20 til kraft. Første siden 1930. Yes. Altså nu er jordskælvet i Danmark. Ja, nu. Flot. Jordskælvet i Danmark er jo ikke så slemme til dem sådan i... Nej, det er altid nogle, hvor husene vælter og sådan noget, ikke? Ja. Vores der er bare rystet lidt nogle steder. Ligesom når nogle bor, de ryster ud. Fuldstændig. Ja, på samme måde. Ja. Og så der er jo et eller andet sted, der er et juletræ, der er væltet, men der er ikke sket nogen noget. Der er ikke nogen, der har slået sig. Det er meget godt. Så her sidder vi og læser nyheder op. Også i aften, lige før I skal lave jer. Hvor er det her? Nu kan du se direkte billeder. Det er den mand, jeg skal interviewe om lidt. Okay. Det er en mand, som er chef for det der bagmandspolitiet. Det er dem, der skal lave noget med Stein Bakker nu og finde ud af, hvad du har gjort, kammerat. Er han kommet? Tjek sådan ud. Lige pludselig får jeg travlt, så skal jeg skynde mig at tage min mikrofon på og hente mit papir med spørgsmål. Skal jeg så fjerne mig? Ja, men vi skal nok klare det. Det klarer vi. Han står et eller andet sted inde i København. Jamen, skal det ikke til Odense her? Nej, vi laver ham med sådan en link. Det vil sige, altså han står derovre, så kan han se og høre mig. Det er ligesom en transmission. Nå, okay. Mm-hmm. Jeg skal så lave indtil I skal lave showet i aften. Eller nytårsshowet. Skal jeg lade min Gameboy op? Det skal du have gjort. Der er altså stikkontakter nok. Ja, det tror jeg også. Ja. Nu skal du se, så det jeg skal på også. Det Hvor er er nummer 3? Det ved jeg faktisk ikke. Derovre. Helt over hjørnet. Jeg kan ikke se. Nej, det står derovre i mørket. Hvorfor står trækserne helt herovre? Fordi det vender forkert. De bruger det ikke lige nu. Jamen, hvorfor vender det ikke sådan, at man kan se det her, sådan at når man læser nyhederne op? Men nu drejer du herover. Prøv at se, nu kan du se ham her, der står i København. Prøv at komme her og se. Har vi en interviewer? Er det Stein Bakker? Jeg er først færdig med arbejde for 21 år. Men nu man kan se Nu skal du se, Jesper, nu bliver det alvor, for nu skal jeg tale med Jens Madsen, som er derovre. Og Jens Madsen står og venter på, at jeg er klar. Det er om et ganske kort øjeblik. Kan man se træksættet nu? Det er hvad? Træksættet. Jeg er lige vendt om. Det var godt. Så ved man, hvorfor et kamera det er. Det er godt, du kan hjælpe. Jeg kan sagtens hjælpe mere. Kan du se deroppe? Der står kamera 1, Ja. og 2, og 3, og 4, og 5, og 6, og 7. Og hvis du så kan se hernede, det der det er kamera 1, og 2, og 3, og når du trykker på den, så kommer der lys i, og så kommer den også, så kan du se, så bliver det rødt deroppe. Du kan se der, hvis nu du fotografen han flytter sig lidt, så kan du måske se derovre. Det er kamera 5, der lyser rødt. Ja. Og så du trykker på kamera 1. Ja. Ja, prøv at tryk. Så kan du se, så lyser den rødt op ved etteren. Ser du nogensinde morgenfjernsyn? Ja, det kigger på tiden, men jeg kan godt på at se det en gang imellem. Hvor bor du henne? Jamen, så bor jeg nede på et hotel, når jeg er her, fordi jeg bor faktisk i København. Der er du? Ja, lidt uden for København. Hvorfor? Der bor jeg sammen med min mand og mine 2 børn. Men du arbejder herhen i Odense. Ja, det er rigtigt. Men Kan jeg godt få den her, jeg sveder? Ja, det kan du da godt. Du skal jo heller ikke have mere i hovedet nu, vel? Så er du Jeg færdig. så godt gå ud, for jeg sveder så meget. Går du så frem nu? Ja. Nå, men vi ses jo også I mødes senere. jo igen, ja.